hvad hedder du? Oh my god. Så game. Nå, hej alle sammen ude på YouTube. Nu sidder lige og snakker med min ven, som I sikkert ikke kan høre, men altså... Men nu skal jeg lige... Men nu skal jeg lige høre, hvad... Altså, jeg vil gerne anmelde nogle spil til jer, som der hedder... som der hedder World of Warcraft og League of Legends. Og Minecraft og... ja. Så det... Og, ja. Finde ud af, hvordan lave nogle kanaler og sådan nogle videoer. Og hvis I gerne vil se min side på Facebook, så ja, så skal I også på Winter Game. Så kommer den sådan til, så er der nogle Minecraft-videoer og sådan lidt. Så ja, tak fordi I kiggede med derude. Simpelthen, stor kære, så